En go-go highlife er et 11-mandsorkester, som spiller afrikansk musik. De har på et tidspunkt selv været i Afrika og spillet for den lokale befolkning dernede og hentet en masse forskellig inspiration. De spillede nede på huset i sidste uge, hvor der var pakket med mennesker, som svingede benene til de glade rytmer. En go-go highlife. Kan du fortælle mig, hvad det er? En go-go highlife er et aarhusiansk afroband, som har spillet her i Aarhus sidste 10 år, næsten 10 år nu. Vi er et 11-mandsorkester, som formidler noget af den musik, som bliver spillet i Vest- og Sydafrika, og Centralafrika. Vi optræder meget i Aarhus, og også en del rundt omkring Jylland, lidt i København en gang imellem, Odense. Hvor henter jeres inspiration fra? Altså det er blandet, det er dels det er sådan ghanesisk musik, som det siger, fordi vores forsanger Afro Moses, han er ghaneser. Så inspirationen kommer direkte fra Ghana. Noget af det, nogle af hans numre kommer dernede fra. Og så har vi så vores bassist Ole Skov er dygtig arrangør og komponist selv. Og han har så i samarbejde med Afro Moses lavet nogle numre, som integrerer ghanesisk afrikansk tradition med elementer af amerikansk musik, altså funk, jazz, fusion, rock. Så det er sådan meget en, skal vi sige, en cocktail af, ja, det lyder så uforpligtende, men en blanding af forskellige musikstilarter. Man kan også kalde det verdensmusik, faktisk. Hey!
Jeg ved, I selv har været en tur i Afrika. Hvordan var det at spille dernede deres musik for nogle helt andre mennesker? Jamen, det var helt ufatteligt. Altså, jeg kan huske, da vi kom derned, det var den 1. juli, lige omkring deres uafhængighedsdag. Eller republikdagen hed den. Det er nu også lige meget. Men vi kom derned og var jo ikke klar over, hvad der skulle ske, og hvordan engagementerne var. Vi har så fået et job derude på en strand lige ud til Atlanterhavet. Så kom vi så derud, og der er så ingen mennesker. Vi laver lydprøve på sådan noget gammelt, elendigt gear, og det virker, det halve af det virker ikke, men vi får lavet en tålelig lyd, og så efterhånden begynder publikum at komme, og det ender med, at der står 10-15.000 mennesker og spiller. Og så har vi så de der 10-15.000 sorte mennesker foran os, ikke også? Og det er en helt utrolig oplevelse. Vi er sådan landet med flyet 8 timer før, og er dårligt nok kommet ned endnu. Og så står de der, og vi spiller deres musik for dem, samtidig med, at vores forsanger Moses, han er jo en kendt mand i Ghana. Han står foran, ham kender de. Og samtidig kan de så se, at vi som hvide mennesker spiller deres musik. Så det er sådan helt, det er en helt speciel oplevelse, ikke også? De er meget begejstrede, og vi er sådan helt benovet over at få lov at spille musikken der. Så det var simpelthen en oplevelse, som jeg aldrig har været med til før, og sikkert har ikke fået lov at opleve siden.